Hej alle sammen. Skal lige huske den her. Dinke danke dunke. Så lige mig til at have en mikrofon. Hvad skal jeg sige? Jeg er officielt kommet tilbage til Minecraft. Så vi kan kalde den her for et... Det burde nok gerne være et ord, tror jeg. Et comeback. Okay, og det skal være en hardcore. Skal vi have nogle options på? Nej, det skal vi kraftedeme ikke. Vi skal bare go. Så lad os create en ny verden. Det her, det bliver sådan lidt anderledes. Det bliver måske lidt Q&A-agtigt. Jeg har lige noget practical info. Hvad angår introer? Nej. Jeg ved godt, der er kommet et par stykker her på det seneste, men det er fordi, jeg lige har samlet op, og der var nogen, der skyldte nogle introer, og sådan det. I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. Jo, og hvad er det her? Vi spiller hardcore. Bum bum. Sådan det. Vi skal i gang igen. Det er fandme altid sådan, jeg har spillet nogen i Minecraft. Jeg fucking savner at spille Minecraft. Det er chill, og det er bare hyggeligt. Ej, vi startede med kul og sådan noget. Hvor er det fucking sygeligt, altså. Det bliver ikke bedre. Så jeg er officielt back, og det kan I godt, det kan I godt tro på. Det er true nok. Og jeg har også tid til nu at bruge mere tid på det. I forhold til hvad jeg havde før. Jeg får mere overskud. Jeg har fået mig en kæreste. Ja. Jeg er officielt off the market. Sorry Ole. Jeg må skuffe dig. Jeg laver bare hele lort om. Jeg må skuffe Ole, dreng, og sige, at jeg har sgu fået mig en girlfriend. Og nu ved jeg godt, det kan I ikke høre, men jeg kan høre Ole her, hvor jeg sidder nu. Han sidder og græder, fordi jeg har sagt det højt. Så sorry Ole. Sådan er det bare. Der er ikke noget at gøre ved det. Det er ikke tvang. Jeg har selv valgt det. Og det var heller ikke et uheld. En anden ting er, at jeg ved godt, at min Minecraft ser anderledes ud. Jeg har ikke nogen texture pack på lige nu, for jeg ved ikke lige, hvad for en jeg skal bruge. Jeg overvejer, om jeg skal bruge Swags, fordi det er fandme en køn texture pack. Så det er jo godt være, at jeg gik hen og vil bruge den. Sorry, på et tidspunkt. Men ikke lige nu. Ikke her i starten. Der har jeg ikke lige så meget lyst til at have den på. Jeg ved ikke helt, at min Minecraft tillader mig, at jeg bruger sådan en texture pack. Den kræver alligevel en lille smule. Så kan man selvfølgelig bare tage den i den, der hedder, hvad fanden hedder, 64-bitten. Men og det er, jeg snakker ikke 64-bit i robotsystem, jeg snakker 64-bit i et farvesystem. Ja. Eller ikke et farvesystem, hvad fuck snakker jeg om? Pixelsystem. Det betyder bare, at som vi siger 64, kan jeg lige få det praktikalt viden, hvis jeg kan vide det er 64, okay lad os sige 64. Hvis jeg tager den i 64-bit, ikke også? Så betyder det, at oven på dem her, så i alt af tekst, jeg stiller de der små firkanter. Wow. Det betyder, at hver en af de firkanter, det er 64. Der er 64 firkanter med et eller andet mønster på der. Hvor er det sygt, vi bare har fakler allerede. Så kan vi også få mad og sådan noget. Ej, men hvor er det vildt. Lots of coal. Sådan der, så fik vi lige noget af det. Så skal vi ikke tænke på den, det bliver nat. Så kan vi også lave noget god mad og sådan noget. Bum. Jeg håber ikke, det er for højt, ellers må jeg lige ændre det næste episode. Agtigt. Vi skal lave en axe. Så skal vi chop some tree. Ej, vi har masser af mad her. Så laver vi også lidt sværd hver gang. Sådan der. Men min studiemikrofon der går i stykker. Og jeg troede jeg kunne fikse den. Men det kunne jeg ikke. Jeg var lidt for retarderet til at kunne fikse noget så wow, lag. Lidt for avanceret. Jeg tror stadig lige nogle blocks den lige har lyst til at rendere her. Så fik vi os 7 stykker shit, hvilket er fint. Men jeg vil Minecraft selv mærke ud, det er ikke sikkert at jeg beholder de her textures på. Jeg har tendens til at blive træt af ting. Jeg har godt lide at der skal ske noget nyt hele tiden. Så derfor kan jeg godt finde på bare at skifte den ud. Så I må ikke do not hate, altså det skal I sgu ikke tage så tungt, hvis I pludselig skifter texture pack. Jeg skal nok jeg skal nok sørge for at prøve. Gider du lige at komme herned? Ej, det der, det er med mig stramt. Tak skal du have. Ja, jeg har tendens til at skifte meget texture pack og whatnot, men det er simpelthen fordi, igen, skal noget forandring. Og det er også derfor, jeg har de her mods på. Det er ikke sikkert, at jeg har det i næste episode. Det kan være, at jeg tager med, når jeg optager, så går jeg på, når jeg bare sidder og spiller selv for lidt hyggeskyld, eller hvis jeg skal lave noget
noget flot-agtigt. Jeg skal også have lavet mig selv en ny intro, og det bliver ikke sådan noget hjernedødt intro, som jeg plejer at lave. Det bliver noget 3D-tekst, tror jeg faktisk. Jeg har tænkt mig at lave en 3D-animation, og så greenscreener jeg det. Så det kun er tekst, som jeg også har gjort her med Kevin Willems intro. Og så har jeg et eller andet inden for Minecraft af, som så kunne contribute lidt til det. Men vi skal noget med ting, så vi kan få en oven, så vi ikke er helt ude på herrens mark lige lidt, og står mangler mad og ikke kan løbe og sådan noget. Fordi at det var hardcore, så jeg dør selvfølgelig, hvis jeg ikke har mad. Så den skal vi helst ikke komme for lavt af, så jeg skal vende mig lige lidt af med at sprinte så meget, som jeg gør. Jeg sprinter lige lovligt meget. Den kan vi bare lige starte med at placere her, så ligger sådan der, bang. Lige et stykke her. Så det er sådan cirka det, der skal foregå. Vi kan lige hurtigt prøve at se her, hvordan det ser ud. Jeg tror, der er noget Heavy Falls Hills-like herover. Og så har vi noget... Det er mørkt træ, men det er ikke helt en snow biome. Kan jeg godt se. Sådan der, I'm delicious. Det kan vi godt lide. Hej hund. Vi har også pumpkins. For fanden der i helvede. Det var det ikke det fedeste. Så jeg skal nok prøve at se, om jeg kan holde den her på 10 minutter. Så godt som noget kan. Ja, eller mindre. Det er også lige meget. Bare det ikke bliver sådan 20 minutters faggot. Vi har ikke så meget brugbar information. Vi skal bare en masse træ nu, så vi lige kan barrikere os for natten. Fordi der er en ting, jeg ikke har lyst til, når det er hardcore, så er det at være uden for mit hus. Jeg hader sådan noget. Det er det, jeg hader med Minecraft. Jeg kan simpelthen ikke tænke, når det bliver nat. Jeg hader alle de der monsters, fordi jeg er så fucking uheldig. Der kommer sådan en kræber, og så springer den i mit lort. Og det er rimelig svampet, så det har vi ikke lyst til. Og nu fik jeg så en, det ved jeg ikke, om I kan høre. Vi fik sådan en fin besked på Facebook. Kunne man lige vente 5 minutter. Det er damen. Det er kæresten. She requires my attention. Men hun får ikke noget attention lige nu, fordi jeg ligger med noget andet. Så det er fint. Og ja, jeg ved ikke, om I skal høre lidt om hende. Hun er blevet 18 her den 23. Og hun er pisse sød. Og hun synes også, jeg er pisse sød. Så det er monster godt. Jeg havde ikke ledt efter en kæreste, så det gør jeg ikke. Det gider jeg simpelthen ikke bruge min tid på. Det var mega tilfældigt, at jeg lige fangede hende. Også rigtig heldigt. Jeg var slet ikke... jeg prøvede slet ikke i starten. Det var helt fucked. Jeg ved ikke, hvordan det lykkedes mig. Men jeg har gjort det meget godt, siger drengene, så det var fedt nok. Skåret noget lækker lov. Og det er en overscoring. Hun er way out of my league. Jeg er jo ikke en good looking guy. Jeg hører blandt de mindre heldige, når det kommer til fordelingen af udseende, inden jeg blev født. Der stod jeg næsten bagerst i køen. Så det kan jeg ikke prale af. Det er ikke en stærk side, så godt ud. Til gengæld så har jeg masser af sexy moves, jeg kan bruge, når jeg skal være fræk. Men det er så også det eneste. Skal vi lige etablere os heroppe. Det klør. Men jeg skal nok have købt mig en ny studiemikrofon. Og one time offer her. I kan få lov til nu på den her video, hvis I kender en god mikrofon eller noget, fordi at jeg har ikke ledt overhovedet. Og det har jeg bare ikke, fordi det følte jeg fucking ikke for. Men hvis I har sådan, hvor I ved, okay, den her mikrofon, kære dreng, den skal du fucking have, den er vild. Og den er ikke særlig dyr, fordi at, jeg er ikke særlig rig. Så må I smide et link. Det er okay denne gang. Jeg approver et link. Jeg vil lige gøre sådan her. Det her, det bliver ikke vores endelige. Det bliver bare lige sådan en, det er vigtigt at overleve base. Og den kører vi bare helt hen til væggen. Kan lave en nedgang her. Gør vi lige sådan der. Jeg bygger lige det her hus færdigt. Så ja, jeg har fået mig en kæreste, og det er pisse hyggeligt. Det er jeg fandme glad for. Det er rart at have noget andet at lave end bare at spille computer. Det er også rart at spille computer. Don't get me wrong. Noget. Det er også rart, men jeg har også savnet lidt en, man kunne sådan hygge sig lidt med. Lidt ekstra. Og have lidt sex med. Så det er dejligt. Jeg er rigtig glad for sex. Så ved jeg også det. Nu lader jeg den godt nok dobbelt. Vi laver bare en dør, fordi jeg er doven lige nu. Screw it. Hvis der er nok til tag her, så laver vi sætte med 2 døre.
Det skal ikke være det, der skiller os ad. Så det er jo godt nok. Så det... Jeg har lavet en overscoring, og jeg mødte hende i byen, da jeg var ude at party high. Helt random til sådan noget julefrokostfest. Hvor vi efter det tog i byen. Så der er hun simpelthen fra. Og hun er skide sød. Og hun kan godt lide at gamer. Hun synes det er sødt, jeg er lidt nørdet. Så det er jo dejligt, fordi jeg kan nok ikke helt lade være. Selvom jeg ikke gamer så meget mere. Det er lidt ærgerligt, I know. I know, boys and girls, I know. Sådan der, så laver vi lige en god gang faggles her, så vi lige kan få noget belysning på pisset. Super lækkert. Jeg skal sætte mig ikke overraske, hvis det godt siger. Så har vi lige noget indgang til noget mine her, så er vi en fakkel hernede, bare for at være helt 100. Så skal vi slå noget lidt uden for huset her, bare lige for at vi sikrer os, at de der monsters og creepers, de ikke kan stå og winke ved min dør, eller de bare sikrer os, at de faktisk ikke står og winker ved min dør. Jehovas vidne creeper, det er aldrig fedt. Så nu skal vi lige have lukket af. Yes. Yes. Så det spiller. Så that's what's up. Og sådan bliver det. Og jeg er frisk på at game Himas Minecraft igen. Og har fået det dejligt på det seneste. Alting går så godt. Og jeg klamrer fint i skolen, så det er også plus. Så derfor så er det jo rart. Lav lige nogle stairs. Så vi lige kan smide et par på. Bum bum badunkeding. Whoops. Bare lige sådan der. Ikke nogen sving endnu, men det kommer. Men mates, jeg smutter nu, fordi at, jeg skal i skole i morgen. Så jeg kan tænke, I mig det fucking godt. Hej hej.